jorden er nær, og det er 10 kæsler græs. Her til sommer skal man jo bruge lidt pynt til haven. Så her kommer et lille fif. Du skal bruge en trillebør under jord. Når du har puttet jorden i, så putter du 3 frø i. Jeg har så valgt at putte smørblomsterfrø i, og så en overraskelse. Når du har puttet frøen i, så vander du dem godt. Efter 2 timer er det endelige resultat sket. Du kan selvfølgelig putte flere blomster, forskellige arter. Ja. Det var så. Det er også tid til at tage på stranden, og husk altid badeløfter. Det gode vejr også lige udtøj, så pas på de små dyr. Sommeren er også hård for træerne, så de skal vel også vandes. Nu er det tid til at slå græs igen. Hej hej!